Det er næsten søvn før. Ja, det er søvn. Jeg har også kun næsten. Åh, oh, nej. Så kommer det her, det er kun en uge for gammel. Nej. Nej. Åh, oh, fy fra helvede. Så er jeg bare. Nej. Hvad er det der? Nej, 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 nej. Prøv at se skumslukkerne og line op. Nej. Åh, men jeg skal spille. Hvad? Jeg skal have filmer. Giv ham lidt mere. Nå, jeg troede, det var her. Jeg havde engang en kæreste, ikke, Jesper? Jo, det er slut nu. Hvor er det? Det skal du spare ryggen hinanden. Hvad fanden skal jeg have noget? Er det varmt vand? Ej, det er ikke. Hvor satan da. Jeg måtte til at lukke øjnene der 2 sekunder. Ej, luk. Ej, chili. Ej, det er også lækker. Nej, du laver mixet på ham. Er der ikke mere til mixet nu? Nej. Ikke ned i røven, det kan den ikke holde til. Så kan man jo snakke om, hvad til Ring of Fire. Trine, kom så i gang med den der nu. Det er lige hende, der er med. De har kanel i de pulverslukker. Nej. Luk derhen. Så. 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 Er vi færdige? Katrine. Ja. Det er dejligt. Jeg har også noget. Jeg har en med.